Hej, mit navn er Lasse Ståhl. Jeg er direktør og stifter af virksomheden 3D Molds, som er en udviklings- og produktionsvirksomhed, der ligger i Ølstykke, og som har specialiseret sig i at kombinere 3D-print og sprøjtestyk for at accelerere produktudviklingsproces og lancering af produkter, primært baseret på sprøjtestykte emner. Kunsten at kombinere 3D-print og sprøjtestyk er for mig interessant, fordi vi på nuværende tidspunkt i Danmark har en industri, der består af en lang række små og mellemstore virksomheder, som er højt specialiseret i hver deres niche. Og de her virksomheder har brug for nogle værktøjer til at kunne etablere en stærk og vedblivende konkurrenceevne, når vi snakker om at udvikle og producere nye spændende produkter. Jeg har mit lille laboratorie her i Ølstykke. Her har jeg en række 3D-printere og et par sprøjtestykmaskiner. Og mit mål er med den teknologi, som jeg har været med til at udvikle, at sikre, at virksomheder i Danmark kan komme hurtigere og billigere i markedet med deres produkter, end de konkurrerende virksomheder på det internationale marked. 3D-printet stykform har den kæmpe store fordel, at vi kan gå direkte fra koncept til noget, der kan konceptualiseres, noget, der kan produceres, noget, der kan kommercialiseres. Vi behøver ikke at gå ud og købe dyre stykforme fra kinesiske virksomheder for eksempel. Vi kan arbejde direkte med, hvad vi har på vores eget produktionsgulv. Og det eksemplificerer jeg her i min virksomhed i Ølstykke. Jeg ansøger om penge fra FOS, fordi jeg har brug for at etablere en række samarbejder med internationale virksomheder, 3D-printer virksomheder primært. Jeg har brug for at kunne køre deres produkter ind, og jeg har brug for at kunne udvikle en række case-studier, som gør det nemt og overskueligt for danske virksomheder at implementere den her teknologi. Jeg har også brug for at kunne deltage i en række markedsførings- og kommunikationsevents i første halvår 2026, og derfor har jeg brug for at søge om fondsfinansiering. Jeg er fuldt selvfinansierende på nuværende tidspunkt, har allerede på nuværende tidspunkt været i gang et halvt års tid, har etableret salg og markedsføring i både USA, Europa og Asien, men jeg har brug for at kunne accelerere især kommunikationen omkring den her teknologi. Så jeg håber naturligvis, at I vil tage mig i betragtning, og at jeg får mulighed for at uddybe eventuelt ved et efterfølgende møde. Ha' en rigtig god dag, og tak for jeres opmærksomhed.